Hun var barndomshjælps fryd. Men en rigmand blev begærlig, og så tog hendes død. Da forbandet hun var gået, dræbte hun ham på i jagt. Hun sagde, jeg har aldrig fået noget. Det skulle hun aldrig sagt. Sådan er kapitalismen. Utak af de armes løn. Det er de riges paradis. Jeg synes fane det er synd. Jeg tog så ud ind til staden. Og søndefald. Nu går hun og trækker på gaden. 4 kroner for et knald. Pigen trækker ud. I klædt laktaske og tyk. Hun er endt helt nede i møget. Og det er det rige målstids skyld. Og sådan er kapitalismen. Utak af
i Ramslund. I riges paradis. Men jeg synes, Ava er synd. Og lige tog hende på halen. Hun har snat. Og det er det, som springer i kanalen. Slut med ord. Og det var det. Vi tager pigen op af døden. Plads på det. Vigtet ind i takt. Med død og søn. Men hun rejste sig og sang. Sådan er kapitalismen. Hun tak er i arbejdsløb. Så jeg kan op fascismen. Denne mand og deres far, ikke? Han har ofte besøgt dem som kunde. Sæt dig ned igen. Jeg er ikke snærket. Tværtimod. Du forlænger det med en lidt små bød til loppet. Han skulle blive. Også tage den betalt. De ved, jeg tager mig den sin betalt. Vær en brud. Vi skal tillade mig denne noget for tærsket vind. Vi skulle tage min råd. Jeg går gennem byen, som om den ikke var lige så kaotisk og ubeboelig som månen. Som om den var åben, ærlig og lige frem og lær. Ja, lær. Så det skal vise sig hvert fald ud. Herr Müller? Jeg vil gerne præsentere mig deres far. De skal bare tage det helt roligt. Jeg vil gerne forestille mig nu for hinanden. Herr Müller, prøv. Og lige bed. Hold da kæft. For øvrigt, det var helt vidunderligt i dag igen. Ja. Nogle aftener kan man så særligt umage. Ja, det er sandt. Det er sandt. Og man ved også godt, hvorfor. Ja, man ved godt hvorfor. Sådan så beskrevet. Og hun? Er hun på toppen? Hun læser Marx. Som sædvanligt. Og stigning. Ja, det er det reneste tankegods. Som de ved. Som jeg ved. Ja. Man skal jo lære, så længe man lever. Og hele tiden aflyser nye erfaringer af de gamle. Og dagene fjender bliver til venner, hvis de skal. Og denne gør på held og gør plads for nye dage. Og den, der kan hjælpe sig selv, kan hjælpe sig selv og så videre. Har jeg ret? Så skal det egentlig. Tak. I kan gå. Tag en drink på min regning. Gerne 2 med tilbredt tilladelse. På gensyn. På gensyn. Og farvel. En rivende kvinde. Mand, ikke sandt? Man kan næsten glemme, at han hedder Müller. Jeg ved godt, du går til mit drømmepalads. Der er mig helt alene. Brændt jeg helt alene, hvor er du? Skål!
Du opretter konto i banken, du køber huse, du kører biler i smadret uden og blinker med øjnene. Men for en uge siden, vi havde ikke til huslejen. Og det vokser